Hvad har Lars Larsen, Stine Bosse og Christian Stadil til fælles? Ja, de er markante ansigter udad til for deres virksomheder. Det er nemlig ikke nok bare at være en dygtig chef. Direktører for både små og store firmaer, de skal nu også være et levende brand med de helt rigtige holdninger og det rigtige tøj. Direktør Claus Allerup har hverken hvid skjorte eller slips på, og det er ikke tilfældigt. Det går med slips er ikke en naturlig del af mit personal brand. Han er en af flere topchefer, der har ydet professionel hjælp til at finpudse sit helt eget personlige brand. Jeg er mere afslappet i min påklædning end en del af mine kunder. Og det er helt bevidst, fordi det er brandet Claus Allerup. Har du tid, Karina, bagefter? Personlig branding betyder, at man skaber en stil, der viser, hvem man er eller ønsker at være i pressen eller på arbejdspladsen. Og manden, der designer Claus Allerup, ved præcis, hvilken stil han skal have. Claus skal være det personal brand, som han er bedst, og det er, hvor Claus er uhøjtidelig. Du har styr på dem. At være en dygtig og flittig leder er altså ikke længere nok. Det at være en god leder i dag, det er blandt andet, at man er meget bevidst om sit personal brand. Jo mere bevidst man er om sine styrker, jo bedre er man også til at få dem ud over rampen og være i stand til at kommunikere, både med sine medarbejdere og med omverdenen i det hele taget. Hvordan går det? Det er godt. Den nyopfundne direktør skal gerne fremstå positivt, og her har branding-eksperten ændret ved Claus Allerup. For eksempel har han forandret det, at han fokuserer på muligheder, det der går godt, i stedet for at fokusere på det negative. Og den positive forandring tager han med sig ind til de daglige ledermøder. I stedet for at sidde og slå hinanden i hovedet, hvad vi ikke har nået, så sidder vi og roser hinanden for det, vi har nået. Men det er da fedt. Ja. Den personlige branding vil i fremtiden ikke kun foregå på direktionsgangene. Personal branding bliver hver mands eget. Det bliver vigtigt for os alle sammen at brande os bedst muligt i vores jobs. Hvis man er klar over sine egne personlige styrker, så bliver man glad for det, man laver. Fremtidsvisionen for Claus Allerup er at være mere synlig i pressen. Men der er dog grænser. Så nej, jeg skal ikke have hverken pressen med til hverken barndåb eller begravelse. Men det er ikke kun en fordel, at en topchef brander sig meget stærkt. Hvis chefen træder ved siden af eller foretager forkerte dispositioner, så kan det slå meget hårdt tilbage på hele virksomheden. Her er en artikel om behovet for at kigge på det danske skattesystem. Lars Seier Christensen har brandet sig som bankdirektøren, der siger sin personlige mening højt, også når han er uenig med kolleger og politikere. At euroen simpelthen ikke er et langtidsholdbart projekt, og at Danmark derfor ikke bør være med i den. Men for topchefer i erhvervslivet er der en vis risiko ved stærk personlig branding, fortæller professor Maiken Schulz, der har skrevet flere bøger om emnet. Så kan det blive svært for folk at skelne mellem personen og virksomheden. Og når det så går galt for dig, så kan du også risikere at trække virksomheden med i faldet. Flemming Østergaard var blevet synonym med Parken Sport og Entertainment, men da succes blev afløst af økonomisk underskud og skriverier om fejldispositioner, slog det tilbage på Østergaard. Hvor ligger fejlene så? Jamen det kan du da altid sige bagefter. Erhvervskvinden Rigmor Sobel arbejdede også med at skabe sig et personligt brand. Sådan her sagde hun i sommer, før narkosagen rullede. Jeg er faktisk lige i gang med at kigge lidt på mit brand, fordi jeg gerne ville flytte mig lidt væk fra bestyrelsesarbejde til et fast job, rigtig gerne i livsstilsbranchen. Stein Bagger var lige med IT Factory. Egentlig er det jo Stein Bagger, der burde stå her. Det er Stein, der er entreprenøren. Men da det krakelerede for Bagger, fulgte IT Factory med i faldet. Det har risikoen for at komme over i at man bliver selvfed, og man bliver selvhenført, og i den forstand kan det ende i sådan en meget stærk tro på, at man alene skaber virksomheden. Og det ved alle kloge ledere, at det er altid et kollektiv, der skaber virksomheden. Bankdirektør Lars Seier Christensen er også opmærksom på risikoen ved personlig branding. Det giver sig selv, at hvis man er synlig, så kan det være både positivt og det kan være negativt. Ja, velkommen Flemming Østergaard. Eller måske skulle jeg sige Don Ø, for det er jo det, de fleste kender dig som. Hvor vigtigt har det været for dig at blive brandet stærkt og nærmest blive indbegrebet af FCK og Parken? Jamen, det er ikke noget, jeg har gjort bevidst. Jeg har hverken haft nogen til at brande mig noget andet. Det er, altså branding, det er ikke noget, du kan købe i et supermarked. Det er noget, du gør dig fortjent til ved den måde, du er på, og de handlinger, du foretager sig. Men det er også noget, man som topchef er så bevidst om, at det kan styrke virksomheden og en selv. Jo, men nu er Don Ø-brandet. Det er kun ét brand i vores virksomhed. FCK-brandet, LaLandia-brandet og Fitness.dk-brandet er også meget stærke brands. Men jeg tror, hvis man spørger mange, så er det dig, de siger, så er det Don Ø, de siger, når du nævner de her firmanavne. Jamen, det kan man takke medierne for. Medierne har været meget interesserede i at være
interesseret i mig og min virksomhed, men det er bestemt ikke noget, jeg hverken har coach til eller noget andet. Men er du glad for det, eller er du ked af det, eller hvad? Jamen, jeg tager det meget afslappet. Utroligt afslappet. Så der er både fordele og der er ulemper, som der også bliver sagt i den her det er jo det, for en ting er jo, når det går godt, og det går opad, men når det så går ned ad bakke, også for jer jo, overvejer du, at man kan blive en belastning for virksomheden? Nej, det gør du ikke, for så længe du kan se dig selv i spejlet, og så længe du ved dem, du handler med. Du må regne med, at det er hele tiden den fjerde statsmagt, det er det, der hedder medierne, som bestemmer det meste om, hvordan du skal brandes. Og det er en del af gamet. Og jeg er sikker på, at dem, som jeg gør forretninger med, dem, jeg har omgås med i dagligdagen, der er selve det, der hedder branding, den er uændret. Men er det ikke rigtigt, som CBS-professoren siger i indslaget, at det kan godt slå dobbelt igen, hvis det er, at en meget profileret chef lige pludselig får ridser i lakken? Jo, det er 100% rigtigt. Men som sagt har vi mange gode brands i vores virksomhed.